Vi skal tale om noget ganske kontroversielt i dag, nemlig om sexdukker, der forestiller børn, bør være ulovlige eller ej. Det kommer nogle gange op i debatten, og det er også kommet nu. Nu er det retsordføreren for Socialdemokraterne, og han hedder Jeppe Bruus. Han har været frem og sige, at han synes, at sexdukker, der ligner børn, skal være ulovlige. Altså, man skal kunne straffes og egentlig sættes i fængsel, hvis man fremstiller eller hvis man importerer dukker, der forestiller børn. Og det kan man læse her i en artikel på DR. Og han mener, det er tilsyneladende ganske ulækkert, hvilket det også er, fordi man skal selvfølgelig tage afstand fra ægte overgreb på ægte børn. Men det, som Jeppe Bruus, han tilsyneladende ikke forstår, det er, at en sexdukke ikke er et ægte barn. Der sker ikke noget overgreb på nogen, der er intet offer, når man har sex med en sexdukke. Der findes desværre mennesker, der har den seksualitet, hvor de er tiltrukket af børn simpelthen. Børn er målet for deres seksuelle opmærksomhed, og de er pædofile, men man skal holde sig for øje, at pædofile heller ikke nødvendigvis forgriber sig på børn. Det er en lille gruppe af pædofile mennesker, der rent faktisk foretager overgreb på børn. Det at være pædofil er sådan set bare, at man er så i den ulykkelige situation, at man tiltrækkes af børn. Man kan også sige, at der er mennesker, der gerne vil udøve vold imod forskellige mennesker, de møder på gaden. Dem er der nok en hel del af, men man straffer dem heller ikke for at have lyst til at gøre de her ting. Man straffer dem kun for, hvis de rent faktisk gør det. Og det er lidt her, kæden falder af klingen for Jeppe Bruus, at han vil kriminalisere noget, der er offerløst. Og det primære argument for ikke at forbyde sexdukker, der ligner børn, det er først og fremmest, at det er en fuldstændig offerløs forbrydelse at stikke sjoveren ind i et stykke plastik, der ligner et barn. Er det særlig lækkert? Nej, det kan vi meget, meget hurtigt blive enige om, at det ikke er. Men det er altså ikke nogen forbrydelse. No victim, no crime. Og når man læser videre ned her i artiklen, så kan man også ligesom fornemme, at fagkundskaben ikke er på Jeppe Bruus' side. For eksempel er en psykolog fra Red Barnet, Kuno Sørensen, ude at sige, at han ikke mener, at man skal kriminalisere mennesker, der har sex med sexdukker, der ligner børn. Og når Red Barnet siger det, så bør man nok lytte til dem i det, at de sandsynligvis har børns vilkår, børns sikkerhed på sinde. Argumentet er jo, at hvis man tillader, at folk har sex med de her lidt klamme sexdukker, meget klamme sexdukker, så kan man så opmuntre dem til at have sex og begå overgreb på ægte børn. Og det er vi heller ikke rigtig nogen, der er interesseret i, men det er bare sådan, at der ikke rigtig findes noget evidens for den sammenhæng. For hvis vi går ned af den sti, ligesom at vi ikke vil tillade simulerede handlinger af forskellige ting, så kan man begynde at forbyde en hel masse ting. Men inden vi ser på, hvad der ellers er tilladt at gøre, der faktisk er meget værre, så kan vi se på, at sagen faktisk udspringer fra Norge, hvor der lige nu kører en sag i Højesteret, hvor der er en person, der er tiltalt for at have sådan en sexdukke og indføre den. Og det mener man i anklagemyndigheden op i Norge, at det er overgrebsmateriale, selvom der ikke er noget barn, der er begået et overgreb på. Så der kører altså sådan en principiel sag deroppe, hvor personens forsvar, han slår på, at der faktisk ikke er nogen lov i Norge, der kriminaliserer det at have en sexdukke, der ligner et barn. Altså der er ikke nogen legale muligheder for staten til rent faktisk at kriminalisere det man kalder legalitetsprincippet. Altså at før man kan straffe nogen for noget, så skal der være hjemmel i loven for at kunne straffe nogen for noget. Og det er der heller ikke i Norge, men man vil gerne derhen, hvor man kan straffe folk for at gøre de her temmelig ulækre ting. Men hvad kunne man ellers straffe for at lave af simulerede handlinger? Lad os prøve at kigge på et spil som GTA 5 for eksempel, og så tage et lille indblik i, hvad der faktisk er tilladt at gøre imod fiktive personer inde i et computerspil. Blur the line, is
Så indtil videre er der blevet smidt en mand ud over en bro. Noget som er absolut ulovligt i virkeligheden. Det vil være drab eller drabsforsøg. Men altså, det her er et computerspil, og derfor er det lovligt og bør også være lovligt. Men lad os kigge videre. Må man køre folk ned med en bulldozer på stranden i virkeligheden? Nej, det må man ikke, og det skal man heller ikke måtte. Men må man godt gøre det inden i et computerspil, hvor ingen mennesker kommer til skade? Ja, det må man godt, fordi det er et computerspil, der er ingen ægte mennesker, der er ofre. Lad os kigge lidt videre i GTA. Så hvad med en gang vanvidskørsel, hvor man i sin sikkert stjålne hvide BMW bakker ind i mennesker på et fortov? Er det noget, der er lovligt, og skal det være lovligt i virkeligheden? Nej, det skal det ikke. Men skal det være lovligt at gøre inde i et computerspil? Ja, det skal det. Lad os tage et sidste eksempel, som egentlig er det sjoveste eksempel. How you doing? Okay, honey. How are you? Hey, you good? Yes, I think so. Hello, my darling wife. Oh, hello, Michael. Må man springe sin kone i luften, mens hun sidder i en stol ved en pool? Nej, det må man ikke. Men må man gøre det inde i et computerspil, fordi at det bare er pixels og bits og bytes? Ja, det må man godt, og det skal man fortsat kunne. Så hvis Socialdemokraten her, han får sin vilje, så virker det som om, at banen er åbnet for at kriminalisere tankeforbrydelser, fordi vi ikke bryder os om, at folk har forskellige tanker eller lyster. Det kunne gælde de her sexdukker som det første, men så kunne turen udmærket komme til voldelige computerspil, hvor man springer folk i luften, hvor man torturerer folk, hvor man kører dem over med bulldozer og mange andre rigtig, rigtig grimme ting. Ting, som faktisk er lige så slemme som at have sex med børn. Altså at køre folk ned i hobetal med en bulldozer, det må siges at være helt way up there i forhold til, hvor slemt man kan opføre sig på nogen som helst objektiv skala. Så nej, vi skal ikke gå ned ad den vej, hvor vi gør tanker og lyster ulovlige. Ægte handlinger, der gør folk fortræd, skal naturligvis være ulovlige, og de mennesker skal straffes, men at begynde at straffe folk for deres tanker og lyster, det er en meget, meget ubehagelig og totalitær vej at gå. Og man fornemmer ligesom, at det her segment i politik, der gerne vil straffe de her ting, det er mennesker, der føler en hel masse. De vil gerne signalere ting igennem lovgivningen, at de ikke synes, at noget er i orden. Men der er, Gud hjælp mig, mange ting, jeg ikke synes er i orden, eller som jeg synes er ulækre. Altså, jeg synes, folk, der dyrker TCB-sex, det er klamt. Det er ikke noget for mig. Det er virkelig, virkelig ulækkert og klamt. Og egentlig også folk, der spiller meget, meget voldelige computerspil, hvor der for eksempel er torturelementer i computerspillet. Det synes jeg egentlig også er ubehageligt og noget, som man ikke burde beskæftige sig med. Men vil jeg gøre det ulovligt? Vil jeg sende politiet efter mennesker, fordi de udlever de her ting i et virtuelt miljø, hvor ingen kommer til skade? Nej, selvfølgelig vil jeg ikke det. Jeg vil udelukkende straffe folk eller gøre noget slemt ved folk, der gør slemme ting ved ægte mennesker, ved ægte ofre. Så vi kan lige så godt med det samme hælde Jeppes forslag her ned ad brættet. Det er ikke en retsstat værdigt at kriminalisere handlinger, der ikke har noget offer, lige meget hvor ulækkert man synes det er. Det, der ikke er ulækkert til gengæld, det er min YouTube-kanal, og hvis du synes, at den har en vis værdi for dig, så kan du overveje at støtte mig med enten bitcoins, med PayPal eller ved at skrive dig op på Subscribestar.
De muligheder kan du se nede i beskrivelsen til videoen, og det var alt for denne gang. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video.